Igen i år blev bygget en skueplads for tøndeslagene. Vi snakkede med børnene inden det store slag. Skal du til at slå katten af tønden? Det er Mimi. Tror du tønden falder helt ned? Ja. Kan du slå den helt væk? Så er du rigtig dygtig, så du tror, du bliver kattekong? Tror du ikke, du bliver kattekong? Ja, der må vi se. Ikke nogen kat. Har vi ingen kat? Nej. Jamen, det kroner. Jeg har ikke hunde. Har vi heller ikke hunde? Nej. Nikolaj, hvad skal være i tønden? Slik. Skal der være slik i tønden? Så er det bedst, ikke også? Det er meget sjovt at få tønderne i stykker. Men I skal lige vide, at i gamle dage, dengang man lavede de her lege, ikke, der handlede det om, at man skulle slå alt det onde og det dårlige væk fra vinteren, så man kunne få et rigtig godt år. Og derfor puttede man katte i tønden dengang, en sort kat. Det repræsenterede djævlen selv. Det gør vi ikke i år, der er kun kaniner i. Pas på kaninerne. Ja. Og så gik tøndeslagningen i gang, og der var tønder både til store og små. Selv de voksne, de slap ikke for at være med. Det er godt 3 forsøg. Hvem bliver dronning i dag? Hej, dronninger. Kom så, Rudi! Kom så, Rudi! Du kan godt! Kom så! Hvad så, Helene? Nej, jeg får det! Ja. Blev du kattedronning? Nå, jeg var ikke helt der, hvor de slog katten til. Desværre. Nå, for søren. Her, jeg skal have popcorn. Nikolaj, han blev kattekongen. Men kaninerne, de blev nu i deres buer, de blev ikke slået ud af tønden.